Jeg hedder Solva, og jeg bor i Hjerting ved Esbjerg. Jeg er født og opvokset på Færøerne og har boet der hele min barndom og ungdom. Og det er klart, at det påvirker mig meget, altså det jeg har set og oplevet. Færøerne, det er meget, meget smukt. Altså den grønne farve, den er helt, helt fantastisk. Og havet, det er blåt og hvidt, og så klipperne, de har alle farver. Selvom det ser grå ud, når man kigger nærmere på den, så har det 1000 farver. Det er så flot, så flot. Jeg maler ikke noget konkret. Jeg maler intuitivt. Jeg maler bare. Og næsten alt, hvad jeg maler, det kan folk sige, at det er fra Færøerne. Det er ikke noget bestemt sted fra, men det er Færøerne inderst fra sjælen. Jeg laver altid bunde først. Hvad siger det her lærred? Og så arbejder jeg videre med det, indtil jeg synes, at jeg får et billede ud af det. Meget spændende værker. Jeg elsker det. Jeg kan godt lide stærke farver. Jeg prøver at dæmpe mig lidt. Det bliver altid stærke farver. Næsten altid stærke farver. Jeg har den glæde, at mine billeder de er solgt til forskellige folk i forskellige lande. Fra Island, Færøerne, Danmark, Tyskland og i Firenze. Der havde jeg den glæde, at jeg var med i en biennale for et par år siden. Og havde 3 billeder med, og de blev alle sammen solgt og hænger nu i Lucca. Det synes jeg var stort. Det gør mig meget glad, når nogen vil have mine billeder. Det gør mig meget ydmyg. Og jeg er også glad, når jeg ser mine billeder igen efter flere år. Og jeg stadigvæk synes, at det kunne jeg være bekendt. Det glæder mig meget. Mine malerier skulle gerne udtrykke glæde. Man skal have lyst til at kigge på dem. Altid. Altid lyst til at kigge på dem.